Frederikke Antonia Schmidt, hvad har været den største udfordring, du har stået over for, siden du startede Rockamore? Et lille let spørgsmål at starte med. Det er en konstant udfordring at lave et brand og lave en virksomhed, så jeg tror ikke, jeg kan rangere dem efter største. Det er hele tiden svært at finde ud af, hvordan man prioriterer sin tid bedst muligt. Hvad er det for en brand, du skal slukke først? Hvad er det for nogle udfordringer, du skal bruge den meste energi på? Og hvornår er det, du skal tænke fremtid og vækst, når du hele tiden render rundt med hovedet ned i drift? Det må være det, der er sværest. Du startede Rockamore, som sælger højhælede sko og støvler med ergonomiske såler tilbage i 2015. Mm-hmm. I dag er virksomheden et velkendt skobrand i Danmark, men hvordan er I kommet der til, og hvilke udfordringer der har været på vejen, skal vi snakke mere om i dag. Velkommen til. Tak skal du have. Sofie Bohr Grønbæk, du kender om nogen noget til at bygge et velkendt brand, for du var med til at starte forsikringsselskabet Undo, som du også var direktør for. Hvad gjorde I for at skabe et brand, der på 7 år fik over 50.000 kunder? Jeg tror, vi var gode til virkelig sådan at leve vores brand. Altså, at det var det var en sjov støvet verden at komme ind i, og vi havde et meget ungt og vildt brand, og var sådan lidt rowdy i det. Så vi stak virkelig ud i den der forsikringsverden, og vi turde godt gå all in på det der lidt vilde brand, vi havde skabt. Og så er brand jo også, det er jo bare alt, man gør. Det er jo også kundeservice og produkt og alt det, man tænker. Og vi var gode til at skabe noget word of mouth ved at lave nogle nye kundeoplevelser, som passede ind i brandet. Så det vil være sådan den korte version. Undo eksisterer ikke længere i dag, da Tryg i slutningen af 2023 opnåede fuldt ejerskab over selskabet og senere lukkede det ned. Velkommen til dig også, Sofie. Tak. Og også til jer, der lytter med, så er det her iværksætterpodcasten Pivot, hvor vi går i dybden med ambitiøse iværksætteres veje og omveje mod at skabe den næste store virksomhedssucces. Jeg hedder Nikolaj Sabro og er din vært. Jeg er selvstændig pressekonsulent og har igennem 8 år hjulpet omkring 100 danske startups med at udbrede deres budskaber i danske og internationale medier, og nu gør jeg det også igennem den her podcast. Podcasten her er lavet med min contentpartner Coho, der er et contenthus i København, og som tilbyder ubegrænset content, video, foto og podcast til blandt andet startups for en årlig fast lav pris. I dag sidder jeg ikke i det studie, jeg normalt har optaget i, men hos The Union i et smukt mødelokale på 6. etage med udsigt til Københavns tårne og tage, og også til Paladsbiografen. Grunden til, at vi sidder her i dag, er, at podcasten her har fået en ny partner i form af netop The Union, som tilbyder både sådan traditionelle lejemål og kontorhoteller på attraktive adresser i København, Aarhus og Odense. Her kan både store virksomheder, startups og scale-ups flytte ind på fleksible vilkår i inspirerende omgivelser, mens de bliver forkælet med god service og lækre faciliteter. Vi sidder i et af dem i dag, på Vesterport i The Unions in-house kontorhotel, The Union Workspace. Så velkommen til dem, og tak for at stille de her enormt behagelige faciliteter til rådighed. Sofie, jeg ved, at du ikke kan gå super meget i detaljer omkring det salg, der var af Undo, men jeg kunne alligevel godt tænke mig at høre, sådan, hvordan det var for dig at bygge en virksomhed med en så strategisk partner, som Tryg var, og som jo var medejer af Undo stort set hele jeres rejse. Ja, det var en kæmpe konkurrencefordel at have en partner som dem. Og det kom så egentlig af en analyse, vi lavede, inden vi startede, som var, at vi kunne se, at der var ikke nogen, der var lykkedes med B2C i forsikring, altså af nogle startups. Og der er bare nogle ting ved lige forsikringer og nogle andre højt regulerede og meget komplekse markeder, som gør det ekstremt svært at komme ind som startup, fordi det hele handler bare om skala, og der er så meget, der skal til, for at du ligesom kan sælge det første produkt. Så jeg vil sige, det var sådan en analyse af, at det var den rigtige løsning til den industri. Og det var det virkelig også, og det var en kæmpe fordel at have dem med hele vejen. Så jeg synes, at det fungerede rigtig godt. Må jeg spørge dig, hvordan det føles at lave et brand, og så sælge det til en større spiller? Altså, kan du sådan fjerne dig selv, din egen identitet fra brandet, eller er du stadigvæk brandet, når der er nogen, der har købt det? Jeg er stadig totalt meget brandet. Det er virkelig sjovt, og det er vi alle sammen på teamet. Og det er bare, det er sjovt, man kan have et forhold til noget så abstrakt som et brand. Ja, som ikke men det havde vi virkelig, altså det var virkelig som en ven eller et eller andet. Så det føles lidt som at sende
sin ven ud i verden til nogle andre. Det var lidt syret. Så hvordan dealede du med det, da du så ikke længere? Det var jo ikke dit. Nu var det Tryg, der havde købt det. Præcis, og det havde jo altid været ideen. Det var en af de startups, hvor man tænker, der er et exit. Jeg skal ikke drive forsikringsselskab i 60 år. Så det var fint. Det var altid en del af tanken. Men det var overraskende modigt at skilles fra sin brand baby. Fik du identitetskrise over det? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Okay, vildt nok, for de fleste får alligevel en eller anden sådan mini-krise over, nu er jeg ikke længere en del af noget. Hvad er jeg så? Hvem er jeg nu, når jeg ikke længere skal løbe for det her, kæmpe for det her? Nej, sådan havde det ikke. Der tror jeg, at så meget forsikringen var jeg heller ikke på. Nej, okay. Sejt nok. Det kan være, at vi kommer lidt mere i dybden med det i løbet af podcasten. Frederikke, Rockemore begynder at få luft under vingerne i 18-19-ish, men i 2020 sker der noget, for der fordobler I jeres salg i forhold til året før. I sælger omkring 20.000 par sko. På det her tidspunkt har I jo faktisk allerede været i gang i noget tid. Hvad er det, der gør, at I netop får vind i sejlene på det her tidspunkt? Altså det korte svar er, det ved jeg virkelig ikke. Tilbage til det første spørgsmål, du stillede mig, det der med drift og vækst. Altså, jeg har altid været bedre, end jeg er i dag, men jeg har altid været enormt god til at have hovedet i vækst. Så lige så snart et tal var lavet, så kiggede jeg ikke på det mere. Og jeg har aldrig været særlig god til at lave virkelig mange lange planer til, hvad vi skal, og hvorfor vi skal. Tværtimod er jeg nok mere opportunistisk drevet. Så hvis der er noget, der er spændende, så er det det, vi løber med. Og hvis der er noget andet, der er spændende, så er det også det, vi løber med. Ikke noget med at vælge, vi skal det hele. Og jeg tror, den største force, man har som startup, det er at kunne være opportunistisk og fleksibel. Altså at tage alle de der muligheder, der kommer, og faktisk tage dem alle sammen. Jeg synes, jeg hører så ofte folk, der kloger sig på, hvordan man skal lave en virksomhed. Og det er typisk folk, der ikke sådan selv har lavet særlig mange virksomheder. Og de siger næsten altid noget i stil med, at man skal huske at vælge sit fokus. Og hver gang så tænker jeg, nej, det skal man ikke. Man skal lave alt det, man kan komme i nærheden af, indtil man har fanget den rigtige vej, som er den, man tjener penge på. Og så kan du tage og fokusere på den. Men indtil du er kommet derhen og helt sikkert, skal du overhovedet ikke fokusere. Så skal du bare løbe med alle mulighederne, for det er det, du kan som lille virksomhed. Store virksomheder har kæmpe budgetter og altså kæmpe muligheder for at presse dig, så ingen ser, hvem du er, men du har mulighed for at løbe hurtigere end dem og udenom dem. Så det er det, du skal gøre. Det var sikkert det, vi gjorde i 2020. Men altså sådan, hvilke 5 aktiviteter, der var anderledes end året før, det aner jeg ikke. Jeg kan huske, hvordan det så ud udefra i 2020. Og jeg tror, at det er jo tilbage til branding, ikke? Fordi jeg tror, I har jo bare en value proposition, som giver mening for så mange mennesker. Sko, der kunne gå i. Og der var bare et eller andet tidspunkt der omkring 2020, hvor pludselig så vidste alle mine veninder bare, at Rockemore-sko, det var nogen, der kunne gå i, og som samtidig var flotte. Fedt. Det var ligesom om, sådan, det var bare blevet common knowledge. Jeg ved ikke, hvad du gjorde, eller nogen gjorde, men kombinationen af, at det var rigtigt set, at det var noget, folk havde brug for, og så på en eller anden måde fik du alle til at vide det. Måske der er noget sådan tipping point i det. Har du læst den nogensinde? Ja. Så det der med, hvis man har nok critical mass, der ved noget om brandet. Der var sådan en case i The Tipping Point, hvad den hedder, Malcolm Gladwell, der har skrevet de her bøger om branding, og den mest berømte hedder The Tipping Point, som handler om, det er et sneakers brand. Er det Vans, eller er det Converse? Jeg kan ikke huske det, en af de der sneakers brands. Men så går han rundt i New York og giver det gratis ud til de sejeste mennesker, han kan finde på gaden. Og så på et eller andet tidspunkt er der nok mennesker, der har det, til det tipper. Og så vil de andre også have det. Fordi alle first moverne går i det. Og der er et eller andet med det der med, at hvis man kan få sit brand placeret i nok omstændigheder, og på nok mennesker, og i nok samtaler, så på et eller andet tidspunkt, så tipper den. Ja. Og så begynder folk at lægge mærke til det selv, og vil være dem, der vil have det, frem for dig, der skubber det. Og det er sådan lidt sjovt, fordi jeg tror, vi har oplevet det også med Undo. Det er jo virkelig sådan noget tillid med forsikring. Ja. Og jeg tror, at det netop var noget af det der, at folk nævnte, at det kan være, at jeg overvejer at skifte til Undo. Og så var der sådan 3 af deres venner, der var sådan, ja, det er en god idé, de er gode, eller dem har jeg. Og så var det sådan, der var det der punkt, hvor så turde man godt, altså man havde tilliden. Ja, så word of mouth arbejdede for dig. Ja, jeg har prøvet sådan en total mærkelig oplevelse at sidde i en restaurant, og så pludselig bordet bag mig sidder og snakker om Undo og rejseforsikringer, de overvejede at få den, og så det var så sjovt at være sådan. Ja, det var ret fedt faktisk. Ved sit eget bord, ja, for lige at få det at høre det. Helt suspekt. Men det var et eller andet. Måske der er også noget mere om det er et brand, man har lyst til at snakke om det er noget, man har lyst til at tale sine venner om. Jeg tror, hvad er det ved Rockemore, der gør, at folk taler om? Vi plejer at sige, at vi jo gerne vil fejre de kvinder, der står stærkt i verden, og tager deres plads i verden, fordi det er det, vi alle sammen har brug for at have som top of mind. Hvordan er det lige, man gør det? Og den samtale startede, fordi jeg havde brug for at lære det. Altså, jeg kunne ikke finde noget at stå stærkt. Jeg blev ved med at sådan blive skubbet ud til siderne i starten af Rockemores rejse. Jeg blev ved med at gøre det, som andre synes, jeg skulle gøre, eller lægge mig op af, hvad jeg troede, nogen måske ville gøre i min situation. Og så gjorde jeg det aldrig på min måde. Gjorde det på de andres måde. Og så gik det altid galt. Og så den der følelse af at have gjort noget,
og så går det galt, og så sidder og tænker, fuck, hvis jeg havde gjort det på min måde, så var det gået bedre. Det er simpelthen for dumt. Så begyndte jeg at gøre det på min måde, så virkede det. Og så kunne jeg mærke, der var noget i det der med, at hvis man kan italesætte at stå stærkt, så er man bedre til at stå stærkt. Og så begyndte jeg at samle mennesker omkring mig, som havde de samme udfordringer og bekymringer og samtaler i gang med, hvordan er det, man står stærkt i sin karriere og i hele sådan samfundet. Så kom vi ind på ligestilling og lige værd og lige muligheder, og hvordan er det, vi sørger for det? Og så endte det med at være hele missionen for Rockamore. Det var ikke sådan tænkt fra starten. Det var der ligesom, min veninde plejer at sige, det der honningkrukken er, ikke? Altså sådan, det der, hvor at man går den vej, hvor der er honning. Det er der, man kan mærke, det gør en forskel, og det giver noget, og der er nogle andre, der er med på det. Så mere af det. Frederik, du startede Rockamore efter nogle penge, du havde rejst igennem en Kickstarter-kampagne. Ja. Hvad var det for et behov, du så i markedet, at du ligesom lavede den her kampagne? Overhovedet ikke noget. Jeg satte ikke ud for at lave en virksomhed, og jeg så ikke noget behov, og jeg havde ikke nogen businessplan, og jeg tror dårligt nok, jeg havde regnet på min koststruktur. Og jeg havde også glemt moms på den der åndssvage Kickstarter, og jeg havde lovet fri shipping til hele verden. Er du klar over, hvor dyrt det er at sende noget til en ø? Og der er jo sygt mange øer i verden, og jeg har solgt til dem alle sammen. Australien og Japan og Malta og hele balladen, ikke? Så det blev en voldsomt dyr fornøjelse, den der Kickstarter. Men nej, jeg lavede den, fordi at jeg er uddannet skodesigner og boede i Italien i 8 år, sammen med min dengang kæreste, i dag mand. Og han er forsker, og han vil gerne til Danmark. Og det vil jeg ikke. Jeg havde det fint. Vi boede i Firenze. Hvorfor ikke blive i Firenze? Der, hvor man drikker vin til frokost, og solen skinner 300 dage om året. Men han ville altså til Danmark. Og så tog vi til Danmark, og tænkte, fint, så får jeg bare job i Danmark. Og jeg havde været kreativ direktør for et kæmpe brand, og vi producerede 500.000 sko om året, og jeg rejste 200 dage om året, og kæmpe stort virksomhed. Og så kunne jeg bare ikke få job i Danmark. Og så for at gøre noget andet, så gik jeg ind og læste en top-up på en gammel uddannelse. Jeg har en marketings-top-up på noget, der hedder KEA, Københavns Erhvervsakademi, og så skrev jeg bacheloropgave om, hvordan jeg ville bygge det her brand, som var farverigt, og som havde sko, der var lavet af bæredygtige materialer, og som aldrig var på udsalg, og som fejrede kvinder, der var seje. Dengang havde jeg ikke lært at sige stå stærk, så der var de bare seje. Men og så fik jeg virkelig dårlige karakterer. Der var en sensor, som var voldsomt negativ omkring hele projektet, og altså, han synes simpelthen ikke, det der på nogen måde gav mening. Jeg kan bare huske, han kiggede på mig virkelig sådan, altså ud over brillekanten nærmest nedladende, og sagde, jamen altså Frederik, du er jo ikke økonomisk uddannet. Altså, så hvem skal kigge på tallene? Og jeg kan bare huske at tænke, det kan man vel hyre folk til. Det behøver da ikke at være mig. Og så for at bevise ham, altså prove him wrong, bevise ham, at jeg ikke var helt idiot, så lavede jeg den der Kickstarter. Kun fordi der var en mand, der skulle vide, at det godt kunne lade sig gøre. Så det var på ingen måde en stor forkromet businessplan. Det var bare sådan en personlig vendetta, jeg blev til at bevise, at jeg godt kunne. Og så glemte du momsen. Og så glemte jeg momsen og tilbød fri shipping. Så altså, men det der med tallene var der jo alligevel et eller andet om, ikke? Men det hele gik alligevel. Ja, lige præcis. Du skal nok finde en løsning under alle omstændigheder. Jeg har fået sådan en lidt pet peeve med, at da vi startede Undo, så var vi 4 founders, men vi havde ikke sådan aftalt, hvad for nogle roller, hvem skulle have. Og vi tænkte, at vi ville gerne finde en rigtig dygtig CEO, så vi interviewede nogen. Og så spurgte jeg en sådan erfaren CEO, om han ikke ville komme og være CEO hos mig. Så kiggede han på mig, og så var han sådan, du skal jo gøre det selv. Og så var jeg sådan, det skal det. Jamen, det er måske også rigtigt. Og nu har jeg fået sådan et pet peeve med at gøre det med andre. Så jeg havde besøg af 2 kvinder her i fredags, som er ved at lave en startup. Og som de manglede bare, de skulle bare lige have en CEO, der kunne komme og hjælpe dem med at lave slidesene til. Og så var jeg bare sådan, som jeg nu har kendt i 20 minutter, og derfor sagtens skal komme og fortælle et eller andet grundlæggende om jeres liv. I skal ikke ud og ansætte en CEO, I skal være det selv. Så ansæt en eller anden business analyst, hvis I har nogen til at brug for nogen til at lave nogle slides og regne lidt på nogle ting. Men det er jeg bare begyndt at sige til alle, uden indsigt i deres cases. Så. Men det er rigtigt, og det er jo ikke kun fordi, altså selvfølgelig er det fedt at gøre det selv, men det er jo mere fordi, at der ofte er sådan en tendens, specielt hos kvindelige founder, til at man tror, at der findes et eller andet menneske, typisk en mand, som har alle svarene. Og det er derfor, det er i hvert fald min oplevelse, det er derfor, folk rigtig gerne vil ansætte den der CEO, for der må komme nogen, som har erfaring inden for det her, som ved, hvordan man gør. Det er bare lige sådan, at når man starter noget nyt, så er der ingen, der rigtig ved, hvordan man gør. Og man overvurderer, hvor meget det kræver af whatever, finansiel indsigt eller andet at lave en virksomhed, og hvor undervurderer, hvor vigtig passionen og visionen er, som jo er den, man selv sidder med. Og det kan du ikke ansætte nogen ind til. Så det er mit nye hobbyprojekt. Jeg læste dit LinkedIn-opslag fra forleden, Frederik, som jeg synes var ret sjovt om det her, da du startede, at du gerne ville arbejde med nogle italienske fabrikker. Men de vil ikke arbejde med dig.
Det der var jeg lyver. Hvad var det, der skete? Har du ikke læst hendes bog? Nej, men det her er en god cliffhanger til at gå ind og læse bogen. Jeg kunne jo bare lade være at svare. Nej, pjat. Det er ikke mit allermest stolte øjeblik, men alligevel så taler jeg højt om det, fordi det viser meget godt, hvordan det er at være iværksætter, og hvordan jeg oplever det er at være kvinde, både i en businessverden, men specielt kvindelig iværksætter, altså en, der skal starte noget nyt. Og da jeg satte ud for at lave Rockamore, så først var der den her Kickstarter-kampagne, så var der Kickstarter, der skrev til mig og spurgte, hvor de der penge skulle ind henne, og så tænkte, de skal vel ind på sådan en virksomhedskonto. Og så ringede jeg til banken, så sagde de, du har jo ikke nogen virksomhed. Og så tænkte jeg, hvordan får man sådan en? Jamen, det skal du registrere ind på Virk. Ind på Virk. Så skal du bruge nogle penge. Okay, så finder vi nogle penge. Og så fik jeg lavet nogle virksomheder, og så fik jeg en virksomhedskonto, og så fik jeg de der Kickstarter-penge ind på virksomhedskontoen. Men derfor så er Rockamore APS registreret næsten 3 måneder efter Kickstarter egentlig blev lanceret, fordi jeg havde ikke lige fanget det. Tilbage til, det var ikke, fordi jeg skulle lave en virksomhed. Det var bare, fordi nogen skulle vide, at jeg ikke var helt idiot. Og så derfra til sådan ligesom at komme i gang. Først så var jeg i Italien, og jeg tænkte, jeg har 8 års erfaring. Jeg har arbejdet som stor, kreativ direktør for et stort virksomhed. Altså, jeg kender folk, og jeg har gode connections, og jeg kan det her shit. Jeg er uddannet skodesigner, det er mit fag. Så du bør stole på mig, når jeg snakker om det. Men sådan var det overhovedet ikke. Altså, det de så var sådan en helt lille forkølet pige i lyserødt, der prøvede at stå der og stampe i jorden, fordi hun ville have andre til at være enige i det, hun sagde. Der var 0 forståelse for mit projekt. Jeg fik konsekvent at vide, at hvis det var sådan en god idé, så havde andre jo gjort det først. Altså sådan a.k.a. du kan ikke have tænkt noget særligt smart, som ingen andre har tænkt før dig. Så det her med at udvikle sålen og putte den ind. Altså vores såle er jo basically dem, du har i en Snickers. Så vi har bare taget Snickers-sålen, gjort den lidt bedre, og puttet den i et par højhælede, håndlavede italienske sko, så man ikke kan se, at der ligger en ergonomisk sål indeni. Så måtte jeg jo så tog jeg til Spanien, og igennem ambassaden fandt jeg nogle fabrikker og fik lavet den første kollektion. Men altså det er sådan, at mit udgangspunkt var, at spansk og italiensk, det er nok nogenlunde det samme. Det er overhovedet ikke det samme, og jeg taler flydende italiensk og 0 spansk. Så det der med sådan at komme igennem produktionen var virkelig op ad bakke, fordi vi kunne jo ikke tale sammen. Det lykkedes, men det var ligesom ikke der, jeg skulle bygge skala eller sådan skalere en virksomhed. Det kan du jo ikke med en produktion, du ikke kan tale med. Så for at flytte min produktion fra Spanien til Italien, så rejste jeg penge. Første gang jeg rejste penge. Og landede 1,5 million. Og så skulle jeg jo tilbage til Italien, men eftersom der ikke var nogen, der ville arbejde med mig sidste gang, så måtte jeg jo finde på noget nyt. Altså det der med at gå rundt og sige, hej, nu skal du se, jeg har alle de her kunder, og nu har jeg også lavet skoene, og det er en pissefed idé, og jeg vil gerne lave den sammen med dig. Det virkede ikke. Så det jeg i stedet for gjorde, var at sige, hej, jeg hedder Frederikke. Jeg kommer fra en stor dansk virksomhed, der hedder Rockamore. Og det kan være, du har hørt om den. Det er en mand, Anders, hedder han, som står bag. Han har også lavet noget, der hedder Bestseller. Altså voldsomt ulovligt, lad være med det her. Men det gjorde jeg. Og så han har hyret mig til at flytte sin produktion fra Spanien til Italien. Og det er sådan omkring 300.000 per sko årligt. Det er virkelig mange sko. Og vi tænker at finde 10 fabrikker i Italien, og så laver vi en lille bid sammen med hver af jer. Og hvis det går godt, så giver vi jer lidt mere. Og hvis det går godt, så giver vi jer lidt mere. Og så over en periode på 3 år, så vælger vi en endelig partner, og så er det dem, vi går i business med fremadrettet. Vil du være med til det? Og det var der så 5 fabrikker, der sagde ja til. Og så lavede jeg prøver med de 5 fabrikker, og så valgte jeg den allerbedste. Og så flyttede jeg hele min produktion. Altså alt, hvad jeg ejede. Råb og stop, alt, hvad jeg ejede af sko og udvikling og forme og alle mine penge over til den her fabrik. Og prøvede at være sådan helt nonchalant omkring det. Sådan, ja, hvis det går fint, så går det, og du ved, går det ikke, så går det ikke. Og så gik det. Og så kom jeg tilbage og gav ham lidt mere, og gav ham lidt mere. Og i dag er Rockamore stadig kunden hos ham, og vi er hans største kunde i dag, og det er, det ved jeg ikke, 2 år, måske 3 år siden, jeg fortalte ham sandheden. Og det tog han virkelig pænt. Jeg sagde det til en middag, og det lykkedes mig at drikke et helt glas vin, før han svarede. Jeg tror, han var stille i 20 minutter, eller sådan noget. Han sad bare og kiggede ud i luften. Han sagde ikke noget. Og så kiggede han bare helt træt på mig og sagde, fint nok, det behøver vi ikke snakke om igen. Meget sjovt, at han ikke har regnet den lidt ud. Altså sådan, at der ikke har været nogen lidt opmærksomhedspunkter i løbet af årene. Det tror jeg, han har, fordi jeg er faktisk ret dårlig til at lyve. Altså enormt god til sådan lige den der spontane løgn, ikke? Ja. Men jeg glemmer detaljerne. Ja. Så der var barn, der løg altså om at have heste, og så glemte jeg, hvad de hed, og så lige pludselig havde jeg jo virkelig mange heste. Ja. Fordi at den der, jamen den har jeg også. Ikke? Og det var lidt det samme med ham her chefen op i Danmark, for jeg glemte jo, hvad han hed.
Jeg havde glemt, at jeg havde sagt, at han hed Anders, ikke? Så hed han Lars. Nå, men det er, fordi der er 2 chefer. Men så kom han til at hedde Henrik. Altså sådan, så jeg glemte det jo, så rodede mig jo ud i åndssvage lange forklaringer om alt muligt lir. Men fordi jeg betalte mine regninger, og fordi jeg altid har symbolsk nærmest insisteret på at betale min regning dagen før den forfalder, så var jeg deres bedste kunde, indtil jeg blev deres største kunde. Fordi i Italien, der betaler alle altid lige lidt for sent. Så det der med, at de ikke kan regne med, at pengene kommer, det gør en kæmpe forskel for dem. Så jeg betalte dagen før, og det gjorde jeg alle årene. Og det betød virkelig noget for ham, at han var sådan, okay, så pengene kommer, så tror jeg, han var lidt ligeglad med, at jeg var lidt småsindssyg i hans hoved. Jeres kvalitet og brandingen af jeres sko er noget af det, jeg fornemmer, der ligesom bliver en nøgle i den vækst, I har. Jeres kunder kommer igen og køber flere sko. Hvad er det? Altså, er det kvaliteten? Er det den branding, I netop har skabt, som er det, du tror, der ligesom er endt med at være nøglen til den vækst, I har haft? Nøglen er produktet. Ja. Så det er et virkelig, virkelig godt produkt. Og det er heldigvis ikke kun mig, der siger det. Vi har lidt over 70.000 kunder, og vi har heldigvis været så utrolig heldige, at Hvidovre Hospital har videnskabeligt testet og valideret vores sko. Altså de har testet vores såler op imod andre såler og sagt, at vores er bedre. Og også op imod almindelige høje hæle, ikke? Så det her med, at der er nogen sådan, hvad skal vi sige, altså der er nogle eksterne mennesker, som ikke benefitter fra at tale om Rockamore, der siger, at det er et godt produkt, gør jo, at produktet på en eller anden måde kommer lidt højere op i niveau. Og så er det lavet, håndlavet i Italien af nogle af verdens bedste skomager, hvilket bare gør virkelig meget for pasformen. Og så arbejder vi jo rigtig meget med at være transparente, så jeg tror ikke rigtig på bæredygtighed. Da jeg startede, der købte jeg materialer fra de andre store brands, opkøbte, hvad der allerede var lavet, for på den måde ligesom at prøve at være bæredygtig, så jeg ikke selv lavede materialer. Men når du bliver større, så det er svært ligesom at lave skala på. Så i stedet for, så begyndte jeg at arbejde med et mærke, eller et brand er det jo egentlig, der hedder Spor i Danmark, som arbejder med sporbart læder. Så vi køber vores læder af danske køer, det er danske skind, og så kan du scanne en QR-kode inde i hver eneste sko, og så kan du faktisk følge din egen sko hele vejen tilbage til den enkelte ko på marken. Og du kan se hele vores værdikæde, du kan se alle fabrikkerne, du kan se alle working conditions i fabrikker, du kan se deres spildrapporter, du kan se, hvordan de arbejder med solenergi, altså du kan se alt, hvad der ligger inden for hver eneste fabrik, og du kan se, hvad det er for en impact, det har på miljøet, og hvordan det er, vi kompenserer for det. Og jeg synes, det vigtigste må være i et brand, at man viser sådan alt sit snavsede undertøj, altså man viser, hvordan man laver sine produkter. Man laver gode produkter, og så viser man, hvordan man laver de produkter, og så kan forbrugerne selv bestemme, om det er noget, de vil være med til. Det må være bæredygtighed, fremtidens bæredygtighed. Noget af det, I også gør i hele jeres branding-proces, har lagt mærke til, at I bruger enormt meget dig som person, og du bruger dig selv meget i den offentlige debat. Hvordan tror du, det har påvirket Rockamore som virksomhed? Ja, altså det skulle jo ikke handle om mig. Det er derfor, det hedder Rockamore, og ikke Frederikke et eller andet. Men så fandt jeg ud af, at det var virkelig dyrt at markedsføre noget, der ikke havde en person. Fordi der er ikke rigtig nogen, der sådan forbinder sig selv til et brand, hvis ikke der er en personlighed i det. Og jeg var ikke i starten dygtig nok til at binde en personlighed på Rockamore, så måden, jeg ligesom kunne finde ud af at markedsføre det var ved at binde det på mig. Og det har selvfølgelig gjort et eller andet. Altså jeg tror, at det mest sådan progressive, nærmest provokerende content, det kommer fra Frederikke direkte, Frederikke personligt, og så bliver det jo bundet op på Rockamore, fordi Rockamore er mit brand, men jeg prøver at passe på med ikke at være alt for politisk i Rockamore, og så være politisk hos mig til en vis grad. Men det bliver jo blandet sammen med forbrugerne, så der ligger jo et eller andet sådan rebelsk overlag af Rockamore, som også ligesom kommer fra mig af. Men jeg prøver også at binde det op på dem, som vi hylder. Vi bygger jo kampagner omkring vores kunder. Jeg skulle lige så spørge de der ambassadører, I har. Sådan, ja. Er de så udvalgt, fordi de ligesom er... Det er, hvis Rockamore var et menneske, så var det dem? Eller hvordan? Ja, vi prøver at vælge dem efter... Det er for farligt at binde mit brand helt op på dem, ikke? Fordi hvis de så gør et eller andet fuldstændig hul i hovedet, så... så må du disogne dem. så jeg prøver i stedet for at fejre kvinder, der står stærkt i verden. Så det er tanken at finde dem, som tør at være rebelske, og så kalder vi dem Rockamore Rebels, og så fejre det, de gør, fordi det kunne jo være, at vi kunne inspirere andre mennesker til at stå lige så stærkt i deres verden. Og det ville jo være fedt. Tænk nu, hvis alle bare kunne stå stærkt i det space, de gerne vil have, så var der ikke, så tror jeg ikke, der var så mange kriser i dag. Og hvad siger folk, når du spørger dem, om de vil være en Rockamore?
Rebel. Fordi det må også sige noget meget om brandet, om hvad folk så siger til det. Er det som at få ridderkorset, eller hvordan reagerer folk? Store ord. Altså, der er en regel om, jeg har sådan en intern regel om, at du skal have gået i skoene, købt skoene selv, før at jeg spørger, om du vil være rebel. Fordi jeg vil helst ikke sådan sætte folk i sko på mine plakater, uden at de ligesom synes, de var fede i starten. Og jeg betaler ikke nogen for at være en del af kampagnen. Det skal så siges, at de herrer, der var med i min Respect High Heels in the Boardroom-kampagne, har ikke købt sko selv først. Så der gik jeg lidt på kompromis. Det er måske et godt sted at lave en exception, når det skulle være. Det synes jeg er godt set. Ja, så nej, jeg prøver at vælge kvinder, som ikke nødvendigvis er sådan de allermest kendte, men er nogen, vi kalder dem connectors, altså nogen, som folk kender alligevel. Du ved, en, der er med i en offentlig debat, eller en, der er agent for nogen, eller altså en, der på en eller anden måde stadigvæk er noget, du lægger mærke til, men hun behøver ikke hverken at være kendt, eller influencer, eller altså på tv hver dag. Hun skal bare være en, du lægger mærke til. Som en, der ligesom rådgiver founders i at begå sig i medierne, ved jeg også, at man kan få nogle tæsk, når man er den person, der stikker snuden lidt frem og er lidt provokerende. Har du også oplevet det? Absolut. Altså virkelig meget. Og det værste var nok der, hvor vi lavede Respect High Heels in the Boardroom-kampagnen. Så det var i 2022, og dengang var der 19% kvinder i danske bestyrelser, og hvis man fjernede alle familierelationerne, altså din mor, din kone, din datter, whatever, så var der 6% kvinder. Så 6% kvinder hentet udefra til at sidde i virksomhedsbestyrelser landet over. Det synes jeg var absurd, og det bliver vi nødt til at snakke om. Så lavede jeg en kampagne, hvor at der var 5 billeder, og 4 af dem var de her public kendte mænd, og en af dem var lige så public kendt kvinde. Og hende glemte alle, så det var Mia Wagner. Men fordi jeg havde lavet 5 billeder, og ikke et billede med 5, så klippede folk jo bare ligesom klippeklistret det, de synes var fedt, og kørte videre med det. Så det var Morten Strunge, Bjarne Corydon og Brian Mikkelsen, som gik mest igen. Altså, I høje hæle. I høje hæle, i høje glimmerhæle. Og så synes jeg selv, det var skide sjovt at opkalde de der sko, de havde på efter de her. Ikke? Det var der ingen andre, der synes var sjovt. Så det er den dårligst sælgende kollektion, jeg nogensinde har lavet, fordi det turns out, der er ikke nogen, der gider at have en sko, der hedder Bjarne eller Brian. Trist ting, når man tænker over det. Det var da meget sjovt, men nej, det var ikke sjovt. No, alright. Men i hvert fald så fik kampagnen virkelig meget opmærksomhed, og jeg havde jo regnet med at få tæsk for kampagnen, fordi der er mange, der ikke er enige, og der er mange, der bliver voldsomt provokeret, når man snakker om kvoter og kvinder. Men jeg havde ikke regnet med, at det ville gå så meget på min person. Altså hele udgangspunktet for samtalen var, at hvis vi skal have kvinder i bestyrelser, nej, lad os starte et andet sted. 40% af arbejdsstyrken cirka er estimeret til at være kvinder, ikke? Okay, så hvis vi skal reflektere den danske arbejdsstyrke, så skal vi have 40% kvinder i bestyrelser. Det kommer der ikke, hvis ikke vi laver kvoter. Det gode ved at lave kvoter er, at ret hurtigt så løber virksomhederne jo tør, fordi de kvinder, der arbejder professionelt som bestyrelsesmedlemmer, dem er der ikke særlig mange af. Der er måske 12 i Danmark, og så meget tid har de heller ikke. Så skal du finde nogle andre. Hvor kigger du så? Det bedste sted, mest nærliggende sted, vil være din egen ledelseslag, ikke? Så kig i dit øverste ledelseslag, eller dit næste ledelseslag. Og problemet er bare, at der er 15% kvinder. Det er endnu værre. Så du skal helt ned på mellemlederniveau, før du kan finde sådan nogenlunde 50-50 fordeling. Og hvis du nu er tvunget til at have 40% kvinder i din bestyrelse, så bør du også blive tvunget til at finde ud af, hvorfor du kun har 15% kvinder i dit øverste ledelseslag, og gøre et eller andet bedre i din virksomhed for at få flere kvinder op i ledelseslaget, som du kan hive ind i din bestyrelse. Altså virksomheden bliver tvunget til at tænke hele udviklingen af deres ledere anderledes, fordi ellers så kan de ikke opfylde det her behov. Og det var der, jeg gerne vil hen. Det synes jeg er spændende. En ting er bestyrelser, men noget helt andet er sådan, hvis man kigger på den måde, virksomheder er designet på, og den måde ledelse udvikler sig på, hvorfor er det så, at kvinderne altid kommer sidst? Altså det er jo ikke, fordi vi er mindre ambitiøse, eller har mindre lyst til at være ledere. Hvorfor er det, vi ikke kan komme op på samme niveau? Jeg tror, det er, fordi der er nogle gatekeeper, der lukker dørene. Det vil være spændende at snakke om. Nå, fordi jeg turde stille mig op og sige det, så fik jeg at vide, at jeg var sådan voldsomt for meget, og det er jo okay, men det jeg også fik at vide var, at jeg var kælling med pagehåret. Så der var 3 af de største medier i Danmark, som lavede både lyd og artikler, altså lyd og skrift, og kunne hjælpe med også tv, der handlede om kælling med pagehåret, som profiterer på kvinders manglende selvtillid. Brugte det ord? Ja, det er ordret citat. Kælling med pagehåret, der profiterer på manglende kvinders selvtillid. Kvinders manglende selvtillid. Pick one. Det gjorde fandme ondt.
Altså, at det var mig, der skulle have skældt ud. Og der var hele ledere, der blev skrevet om, hvor nederen jeg var, og hvor meget jeg bare skulle fucking ned med nakken, og hvad bildte jeg mig ind. Og jeg havde ikke engang en bestyrelse selv. Nej, vi har ikke en bestyrelse. Og det kan vi godt snakke om, men jeg behøver ikke at have tæsk for det. Vi kan jo snakke om det sådan rent voksent. Men det blev simpelthen så lavt et niveau, at jeg kunne slet ikke finde ud af, hvordan jeg skulle takle det. Jeg kunne slet ikke finde ud af at være i det, fordi hvad svarer man til folk, der kalder dig en kælling offentligt? Altså, det vidste jeg ikke. Så jeg kan huske, det kom ud lørdag morgen, der kom der Danmarks mest lyttede podcast, kom ud med sådan et 20 minutters lang sviner af mig, hvor at den er virkelig vild, og man kan helt sikkert researche den frem, og det, der er så imponerende, er, at hun formår ligesom at sætte et punktum i hver sætning, altså så hun sviner, og så punktum, og så siger hun Frederikke Schmidt, og så siger hun noget, der ikke er svinet, og så punktum, og så en sviner igen. Så jeg meldte hende til pressenævnet, men der var ikke noget at komme efter, fordi hun formår at sætte punktummerne rigtigt. Så hun sagde jo ikke, Frederikke er en kælling, hun sagde kælling med pagehåret, punktum. Så der var ikke noget at gøre. Og der lå jeg i fosterstilling og stortudet hele lørdag morgen. Og jeg kunne simpelthen ikke, jeg var nede i det vildeste sorte hul. Jeg kunne simpelthen ikke komme op igen. Jeg var helt ødelagt. Jeg var så ked af det. Og jeg havde slet ikke formået at forberede mig på, at det ville være så personligt. At det ville være mig, der skulle have så mange tæsk. Og så ringede jeg til Bjarne, fordi jeg tænkte, han må vide noget om det her. Bjarne får også virkelig mange tæsk i medierne. Altså Bjarne Corydon, en chefredaktør på Børsen. Ja, og tidligere minister, ikke? Som jo har fået virkelig mange tæsk. Også der og været med til at sætte Helle Thorning på posten og alt muligt. Og han var bare helt kold i røven, Frederik. Det er en del af dealen, så op igen, ikke så meget pis. Tør øjnene, og så snakker vi lige om det, og så finder du ud af, hvordan du gør det en gang til. Og om ikke andet, så lagde de da mærke til dig. Og det var det, du gerne ville. Ja, okay. Var det den pep-talk, du havde brug for, eller var det... Ej, det hjalp faktisk. Det hjalp. Jeg tror, det hjalp, fordi han fortalte mig lidt om, hvordan det har været for ham, og så tænkte jeg, okay, fair nok, det her det er ingenting. Så du ved, suck it up, og så tale om, hvad nederen det er, at folk går efter din person, har så været min mission lige siden, fordi jeg mener, at vi kan diskutere, altså ind i helvede om, hvad det er, vi laver rent professionelt. Jeg vil så gerne diskutere, du må så gerne være uenig med alle mine kampagner og mine statements, men lad min person være. Og har du sådan, vil du gerne have, at det kan føres rimelig lige linje tilbage til Rockamore, eller er du også lidt nu bare ude på en personal mission, hvor du sådan, ja, taler om ligestilling sådan helt ude på en anden scene? Begge dele, fordi jeg synes ofte, at, og det er bare egen oplevelse, men jeg synes ofte, at samtalerne og den offentlige diskussion går altid næsten skridtet længere, når det er kvinder. Og det er som om, vi lige skal have lige den der ekstra ned med nakken. Altså, der skal lige et eller andet personligt på bane, om det så er, fordi vi ikke har børn, eller den har jeg også hørt meget for. Altså, du har kun kan bygge en virksomhed, fordi du ikke har børn. Kvinder, som har børn, og så videre, ikke? Altså, som om vi skal lige have det der ekstra ned med nakken, og det bliver altid lige en tand for personligt. Det kan også være, at det handler om vores krop. Det kan også være, at det handler altså et eller andet personal space, som jeg ikke synes i samme grad sker med mandlige chefer. Og jeg vil ønske, at vi bare havde lige muligheder, lige værd og lige samtaler. Ja, jeg fik også, tror jeg, provokeret en del af forsikringsbranchen rimelig meget, da vi som de første gik ud og valgte at dække tabte graviditeter og fødselsskader på, ulykkesforsikringen. Fordi at du ved, det er bare som så meget andet i vores samfund. Det er designet for 80 år siden, eller et eller andet. Mm-hmm. Og for eksempel ulykkesforsikring er et godt eksempel, der bare sådan, det dækker, hvis du kører dig selv over med din græsslåmaskine, hvis du er på til polterappen og bliver bidt af et eksotisk insekt, mens du stangstiv står på vandski eller noget eksotisk sted. Men ikke, hvis du har noget med en graviditet, fordi det er jo mere sådan naturligt noget, du selv har valgt. Det er jo også kun nogle mennesker. Og hvad med overgangsalder og hele det space? Ja. Det dækker man jo heller ikke normalt. Præcis. Og det burde man virkelig, ikke? Det burde man virkelig. Prøv at tænke på, hvor lidt der skal til for at sørge for, at kvinder har det bedre på arbejdspladsen, når de er overgangsalderen. Ja. Det er virkelig ikke særlig meget. Det er faktisk lidt sjovt, du nævner det. I kølvandet på jeres rigtig gode 2020, Frederikke, der vinder I Børsens Gazellepris for den hurtigst voksende virksomhed i hovedstaden. Derefter starter I op i Norge, og det har jeg læst mig til, det var også en udfordring. Hvordan var det en udfordring? Vi startede faktisk før det. Vi startede i... så dårligt torsdag, men vi startede før det. Men ja, det er rigtigt. Hvordan var det en udfordring? Jamen, det var det på alle måder. Den største udfordring var timingen. Selvom jeg sådan, er lidt ved at kaste op i munden over at sige det, fordi det er sådan noget, alle founder siger. Hvad gik galt timing? Det er sådan et dårligt eksempel på... Ja, bare assessment, altså tror jeg. Hvordan man manager sine ups and downs. Men det var virkelig timingen, fordi vi sagde, vi satte ind, vi brugte 6 måneder på at forberede markedet, det gik rigtig godt. Og vi samlede
virkelig mange af de vigtige og de rigtige mennesker til at komme til vores åbning, og vi åbnede det rigtige sted, og vi havde den rigtige butik, og vi havde også de rigtige mennesker ansat, og vi havde også de rigtige produkter, det havde vi også undersøgt og testet. Vi havde enormt mange nordmænd, der shoppede i den danske butik, og syntes, det var sådan en... De snakkede altså om, det var så sjovt at shoppe med de der legetøjspenge. Altså fordi dengang var kursen ret høj, så for nordmænd var det ikke særlig dyrt, og de købte altid sådan noget 5 og 6 par sko, hvilket immer væk af 15-20.000 ad gangen, ikke? Og så det var virkelig en god åbning, og det var virkelig succesfuldt. Og det gik over stok og sten de første 2 måneder, og så kom corona. Og det er derfor, altså jeg bliver nødt til at sige timing, selvom det er voldsomt irriterende. Fordi de lukkede, altså 5. december lukkede alt i Norge. De lukkede sågar landet, så man kunne ikke komme ind og ud af landet, fordi der var sådan et massespreder-event i Europa, som var kommet fra nordmænd. Og så blev de bange. Og så lukkede de hele vejen ind til marts. Og vi var jo lige nyopstartet, så vi havde alle udgifterne, men havde ingen af mulighederne for at få nogle af hjælpepakkerne, de også havde i Norge. Så det var bare ærgerligt. Der må du ligesom selv betale. Og du kan jo ikke ligesom fyre folk, du skal bruge dem igen. Og så, hvad jeg senere fandt ud af, at man kan bare overhovedet ikke fyre folk i Norge. Det er fuldstændig umuligt. Du skal købe dem ud af deres kontrakter. Så vi fortsatte ind til marts. Så åbnede de i marts, så lukkede de i april, på grund af corona, og så åbnede de i maj, og så kan jeg huske, at vi var sådan, yes, nu er det fedt. Nu sommer og sol, og nu skal vi derud af, og så lancerede vi sandaler i Danmark, og det gik altså absurd godt, og vi solgte vildt mange sandaler, juhu, hej og sådan noget, og så lancerede vi de samme sandaler i Norge, og dagen efter, så havde de snestorm. Og det var sådan... ikke pissefedt at være det der brand, der var sådan, juhu, sandaler, og så kommer der snestorm, ikke? Der var ikke sælge sandaler i en snestorm. Så det var bare helt skævt. Og så kommer du til juni, og der tager nordmænd på hytte. Og når man tager på hytte, så tager man op i fjellene, og er i hvert fald ikke online og køber sko. Så hele juni og juli var de væk, og så kom de tilbage til august, og så var det simpelthen for sent. Altså vi kunne ikke løbe det op igen. Der havde vi været der, siden vi åbnede i oktober året før, ikke? Så vi havde været der siden oktober, og altså de der 8, 9, 10 måneder med 3 måneders omsætning totalt set, 2 måneders rigtig gode og en sådan lidt haltende, det kunne ikke løbe det op. Og jeg havde udgifter til en meget dyr butik, og til nogle meget dyre personale, og til alt muligt lager. Og så prøvede vi at løbe det op. Det lykkedes aldrig. Det var for stor en byrde, der skulle betale af på, og det var for meget at ligge der. Vi havde ikke nogen nyhed. Nyhedsværdien var væk, fordi juhu, vi har ikke lige åbnet en butik, den har ligget helt vildt længe. Så der var ikke sådan rigtig noget at sige, der med. Og samtidig så begyndte kursen at gå nedad, så lige pludselig blev det 40% dyrere for nordmænd at købe vores sko. Og så begynder det jo at være en ny sådan, beslutningsrunde, man kører med sig selv. Ikke? Det kan jeg i hvert fald se. Det er dem der gik og overvejede en sko, jamen det er snart, den koster 40% mere, så overvejer de den ikke længere. Det er simpelthen for meget. Så det er næsten ligegyldigt, hvad prisen er. Det, den er blevet 40% dyrere, gør, at de stopper med at ville have den. Og så efter 2 år, så opgav vi. Så måtte vi købe os ud af lejemålet. Det var et 5-års uopsigeligt lejemål, som jeg havde signet igennem det danske virksomhed, fordi de ville ikke tage imod en norsk virksomhed som signer, fordi det var helt nyopstartet. Så det skulle være den danske. Og så skulle vi jo købe folk ud af deres kontrakter. Og altså rundt regnet, tror jeg, vi tabte 5 millioner på det der. På at komme ud af butikken og købe folk ud af deres kontrakter og nedskrive noget lager. Ja, det er også noget, jeres regnskaber i 22 og 23 bærer præg af. At specielt 23. At I har lavet nogle store investeringer, som tydeligt ikke er gået, som I helt sikkert har ønsket. Hvordan håndterede du den situation sådan rent personligt? Vildt dårligt. Altså, jeg formår på ingen måde at skille Rockamore fra mig, så Rockamores resultater og mine resultater er de samme. Så jeg kunne simpelthen ikke, jeg kunne ikke finde ud af at tænke, det er fordi Rockamore har fejlet, og vi er blevet klogere, det er okay. Nej, det er fordi Frederik er idiot. Altså, jeg havde virkelig sådan en eksistentialistisk krise omkring, jeg er jo for dum til det her. Det kan jo ikke passe, at du ikke har tænkt, at det her det vil ske, og det kan ikke passe, at du ikke har taget de her forholdsregler, eller gjort det på den her måde, eller sådan, hvor dum er du? Du sidder her og tror, at du kan lede en virksomhed, og du har ingen virksomhedserfaring, det er min første virksomhed. Og nu skal du skalere til et andet marked, og så tror du bare, du kan gøre det på samme måde som i Danmark. Altså, hvor dum er du? Hvordan kommer du ud af det hul igen? Heldigvis så omgiver jeg med mennesker, som både ikke ved, hvad jeg laver rigtigt, og ikke går op i det. Størstedelen af min vennekreds er expats, fordi min mand er italiener, så vi har rigtig mange italienske og andre nationaliteter som venner. Og jo, de ved det godt, at jeg hedder Frederikke, og jeg har en virksomhed, og vi har virkelig mange medarbejdere, og sælger en masse sko, men så stopper det også der. Altså, så de gider ikke rigtig
det er ikke spændende. De gider ikke rigtig snakke om det, og de vil meget hellere snakke om, altså, hvor man får den bedste pizza i byen, for eksempel. Altså sådan nogle lettere ting. Det kan være sådan den ene vej, enten nogen, der sådan er lidt ligeglade, eller nogen, der, synes jeg også, hvis der er nogen, der har været der før. Altså jeg kan huske en af mine, på et eller andet tidspunkt, hvor vi var nede i en eller anden kæmpe krise i Yondu, så gav en af mine bestyrelsesmedlemmer mig den der Hard Thing About Hard Things, som er bare sådan en rigtig startup-bibel om, hvor hårdt startup kan være. Ja. Og det var bare lige den rigtige bog, fordi så følte man i det mindste, at det var lidt en fælles oplevelse, som de fleste jo går igennem. Og det tror jeg, det handler meget om personlighed, fordi jeg har så høje forventninger til mig selv, at jeg forventer, at jeg vil være klogere end alle de andre. Du vil være den første i verden, der ikke lavede nogen fejl, og ikke havde nogen problemer. Ja, men altså, jeg burde have været klogere end dem alle sammen, så det virker ikke på mig det der med, at der er andre, der har de samme udfordringer. Jeg tænker bare, men altså, det er deres problem. Jeg burde have været klogere. Ja. Det, der virker, er at bogstaveligt talt, altså hive hovedet ud af røven, og så finde ud af, at det er ikke så vigtigt. Det arbejde, og det er din mission lige nu, og det er sådan overly consuming af alt, hvad du laver i din dagligdag, men det er faktisk ikke så vigtigt. Det er nogle gange lidt vigtigere, hvor man får den bedste pizza. Og så kan vi snakke om det i en time, og så altså sådan på den måde, så fik jeg det lidt på afstand, fordi så snakkede jeg med folk, hvor at specielt i Italien går man ikke op i arbejde, man snakker om alt muligt andet. Altså det der med at bruge en masse energi på at være andre steder og hænge ud med andre mennesker og snakke om andre ting, det fik mig langsomt ud af den der krise. Men, og hvad med i forhold til dit team? Ja, jeg skulle sige, fordi jeg synes godt, at netop du siger det der med, at man er lidt brandet, og teamet identificerer jeg også, også meget med brandet. Så havde dit team svært ved at håndtere, der ligesom var kritik? Ja, de tog det ikke nær så hårdt, som jeg gjorde. Også fordi meget af kritikken var virkelig personlig på mig. Og med Norge var der ikke kritik. Det var mig, der var den største kritiker med Norge. Men jeg gjorde mit bedste for at lede teamet autentisk, altså sådan være ærlig omkring, hvordan jeg havde det, og ligesom give rum til, at de også må have det, som de har det. Og det virker okay. Og så til tale satte vi ret ofte det med Norge på sådan lidt en åndssvag måde, men jeg ved ikke, om du har set The Beach med Leonardo DiCaprio? For virkelig mange år siden, jo. Ja, men det var jo sådan en hel institution, den der film, der var fantastisk, fra et eller andet slut 90'erne, starten 0'erne. Men pointen er, at det er sådan en hippie village, der bor inde på den her fantastiske strand, og så på et tidspunkt 2 mennesker, der er ude at svømme, og så bliver de bidt af hajer, og så er de ved at dø. Så ryger de ind på stranden og ligger der og er ved at dø. Spoiler alert. Ja, sorry. Men det, der er fascinerende, er, at the hippie community, som jo er sådan noget peace, love, harmony, de kan ikke overskue sådan realiteterne og realismen, der er i, at der ligger 2 mennesker nede på stranden, der er ved at dø. Så det, de gør, er at slæbe dem ind i skoven i et telt, og så lade dem ligge og dø der, for så behøver de ikke se på dem, og så dermed ikke dele med dem. Men jeg havde det som om, at det er jo helt åndssvagt, men jeg havde det som om, at den der Norge-butik, det var vores 2 mennesker nede på stranden. Altså, den ville fucking ikke dø, og den lå bare der nede på stranden og blødte og pisseirriterende, og hævde alt motivationen ud af os alle sammen, fordi vi hele tiden skulle bruge al vores energi på at prøve at få den genoplevet, og det virkede ikke. Og til sidst, så måtte jeg bare hive den ind i skoven, og så måtte den dø der. Det var så de 5 millioner, ikke? Men jeg prøvede sådan at italesætte det over for folk i teamet, hvilket jeg tror gjorde sådan, altså tog noget af det seriøse af, og sådan tog brøden lidt af det. Altså, det er ikke alt eller intet med den her butik, og vi gør det så godt vi kan, og det skal nok gå. Vi er stadigvæk gode til vores arbejde, selvom vi ikke var gode til det der med Norge. Jeg synes også, det kan virkelig være noget, der binder teamet sammen og giver en fælles stolthed, når man så kommer ud på den anden side. Ja. Så der er også noget med i talesæt over for dem, den der rejse, man er på, og når man så er ude over krisen, så være sådan, we did it. Det kan virkelig give en stolthed. Ja, jeg vil sige, den kommer så i år, fordi vi var jo, altså vi tog et hit på minus 7,7 sidste år i regnskab, hvor de 5 var Norge, og resten var nedskrivning af lager. Så altså, der var ligesom ikke sådan en, juhu, vi er ude af den. Det var bare sådan en, fuck, det bliver værre og værre. Vi har ikke nogen penge, og vi har alt for meget lager, og fordi jeg skulle så til det der lager hjem fra Norge. Og hvordan pokker skulle jeg lige, vi sælger 30.000 sko om året, hvilket allerede er meget, ikke? Så lige at sådan få 12.000 sko mere skibet afsted på Q1, det var relativt umuligt. Så vi blev nødt til og jeg havde alt for mange penge bundet i det der lager. Jeg blev nødt til at sælge det billigere, hvilket er noget, jeg ellers aldrig gør. Så vi holdt alle mulige flytteudsalg rundt omkring i Danmark for at komme af med sko, og så fik vi jo for mange sko ud i markedet, og så vendede folk så til, at der var en rabat, og så holdt de op med at købe. Altså sådan, det var bare sådan en spiral, som man skulle ud af. Nu er vi ude af den, og heldigvis så bliver 24 et år med plus, så vi har formået på et år at vende et 7,7 minus til lidt over 1 million i plus. Det vi har sygt optur over, så nu er den der. Ja. Nu er den der nu skal sådan, yes, vi kom ud af krisen.
Juhu. Ja. Og hvis du så nu ser sådan i bagklogskabens lys, er der så noget, du vil gøre anderledes i den måde, jeg håndterede Norge på? Ja, måske droppe corona næste gang. Ja, præcis. Ja, for jeg tænker, det er jo, timing kan man jo ikke styre. Nej, det er det. Jamen altså, nej. Det er måske den eneste ting, jeg burde have gjort anderledes, var det der 5-årige uopsigelige legemål. Men helt ærligt, der var ikke andre legemål. Altså, det er kutyme i Norge. Så det er let at sidde og sige, lad være at signe op til det. Men hvis du vil have en butik, så var det ligesom det, man skulle signe op til. Fordi det vidste jeg godt var dumt allerede dengang. Men vil du ind, eller vil du ikke ind? Ja. Så der var ikke rigtig andet, vi kunne gøre anderledes. Og vi lavede vitterligt den perfekte launch. Altså, det var sådan en god launch. Vi omsatte for 250.000 den første måned, og det samme den næste. Altså, det gik fra 0 til 200-250.000. Altså, det gik over stok og sten. Og så lukkede landet, ikke? Kulturen var sådan anden dengang, også i sådan startup-verden. Altså, folk tog meget vildere chancer jo, ja. Og altså, der var ikke nogen, der sad og havde forsigtighedsprincipper. Det er sådan, nej, det er ligesom, lidt en ny ting. Ja, det er ligesom en del af dealen, ikke? At man skal være sådan, woohoo, du skal ud i verden, og du skal tage store chancer, og du skal helst være VC-fundet, og du skal growth all the way, og du ved, hvis ikke du vokser, så står du stille, hvis du står stille, så er det recession, og sådan, altså. Det der med bare at være profitable og lave sådan 10% vækst hvert år, det er der jo ingen, der taler om er fedt. Det er jo også meget fedt. Det er faktisk mega fedt. I de her svære perioder, når der har været de her svære beslutninger, der også kunne træffes blandt andet at lukke Norge ned, hvem har du så brugt til at få den sparring, der ligesom kunne hjælpe dig med at tage de beslutninger? Ja, tilbage til, jeg har ikke nogen bestyrelse. Af mange årsager. Jeg synes, det er enormt svært at manage en bestyrelse. Der er meget administrativt arbejde, og den vigtigste grund er, at jeg kender ikke nogen, der er glade for deres bestyrelser. Jeg kender virkelig mange iværksættere med bestyrelser. Så jeg kan ikke se sådan, what the fuss is about i iværksætteri, fordi på en eller anden måde, så synes jeg ikke, der er nogen, der har knækket koden endnu. Det er ikke det samme, som jeg ikke synes, der skal være bestyrelser. Jeg har bare ikke formået at knække koden på startup-plan. Så vi har et shareholder board, altså jeg har rejst penge 3 gange, og hver gang er der jo gået dygtige mennesker ind, og det er, de fleste af dem er angels, og så er der en lille VC-fond, og de er jo voldsomt kloge alle sammen, og hvis du formår at bruge de der kompetencer rigtigt, så kan du komme ret langt. Men det er ligesom om, når jeg samler dem alle sammen i et rum, på én gang, så får jeg ikke noget ud af det, men hvis jeg tager dem sådan 1 eller 2 af gangen til 101, så får jeg rigtig meget ud af det. Så de der, vi har 4 årlige møder, hvor vi gennemgår, hvordan det går, og så altså done. Fordi det giver mig ikke noget. Det er mere sådan noget afrapportering og stå skoleret for alt det, der ikke gik, i stedet for at tale om, hvordan man kan få ting til at gå. Ikke? Jeg vil sige, mine shareholders er nu ret gode til at være sådan fremtidsfokuseret, men stadigvæk er der et element af, hvad der ikke gik. Så jeg bruger dem, 101's, og så har jeg været så heldig at finde folk, som jeg også har fået lov at ansætte. Så jeg har faktisk ansat 2 af mine investorer. Den ene blev ansat som COO i 2 år, hvor han skulle hjælpe mig med ligesom at optimere virksomheden til at være lidt større, fordi det var der, hvor vi gik fra at være nogen af 30 til at være nogen af 60. Hvordan pokker gør man det? Og mange af systemerne var nogen, jeg selv havde opfundet, fordi det lige virkede frem for det, der var det rigtige, så det professionaliserede han. Og den anden er min head of retail, fordi jeg har aldrig åbnet butikker før. Så hvordan gør man det? Det gør man så med et menneske, der har gjort det i 20 år. Så han har så været head of retail i 4-5 år nu. Så jeg er ret god til at binde folk tæt på mig med virkelig, virkelig meget erfaring inden for de emner, som jeg ikke ved noget om. Det der, det synes jeg er den bedste oplevelse i startup. Det er sådan, man starter med at lave, i hvert fald som founder og CEO, så starter man med at lave 30 jobs rigtig dårligt. Mm-hmm. Og så stille og roligt, så ansætter folk ind, som tager et af de jobs, og så gør det rigtig godt. Ja. Det er bare så tilfredsstillende. Og så forhåbentlig selv blive lidt bedre til de jobs, man beholder. Sofie, jeg kunne godt tænke mig at høre, sådan, hvordan har du brugt, altså hvem har du brugt til at spare i de her svære situationer, som du sikkert har stået i? Jeg havde samme erfaring som dig, Frederikke, at jeg synes, det er de der 1-til-1, der fungerer. Så jeg havde en bestyrelse af dygtige mennesker, og jeg synes, der, hvor jeg fik mest værdi, det var, når man ligesom tog en ind på det område, de var ekspert i, og så brugte dem der. Det har også været for andre. Det tror jeg er sådan, den måde, man får mest værdi ud af det. Og så havde jeg bare den der erfaring med, at det går op og ned, så jeg var meget sådan, prøvede at være rimelig rolig gennem de der kriser, og bare sådan stille og roligt cykle på arbejde hver dag, og være sådan, men nu er mit job krisehåndtering, så det er så det, jeg skal lave i dag. Nu tager jeg hjem, skal jeg lave spaghetti med kødsovs til mine børn. Stille og roligt. Og Frederik, I har vendt fokus mod Danmark, og du nævnte en head of retail. Hvordan er det at drive fysiske butikker i Danmark i 2025? Altså det er sværere, end det var før corona. Vi har altid været ret gode til butikker, og de har altid tjent penge relativt nærmest efter vi åbnede døren, har de tjent penge. Så det er hårdt nu, hvor at de jo
de fleste af dem er gået ned i omsætning i forhold til, hvad de var før. Til gengæld så ligger de stadigvæk ret højt i forhold til, hvad andre butikker ligger på. Og når jeg sammenligner mig med andre brands, nu kender jeg jo altså virkelig mange med produkter, så jeg ringer og spørger dem, hvordan det går. Så kan jeg se, at vi ligger godt. Altså, vi ligger bedre, end mange andre gør. Så det går, vi er de bedste af de dårlige. Det går godt efter omstændighederne, men sådan på den der store vækstrejse, der går det ikke særlig godt, fordi det vækster ikke. Og det er jo det, vi skal finde ud af, hvordan vækster man så Rockamore nu? Fordi Danmark fungerer, og Danmark er fedt, og vi har 4 store butikker og en sådan pop-up butik-koncept, der rejser rundt. Den har været i Aalborg, i Salling og Frederiksberg Center, og sådan, den rejser rundt, ikke? Men der kan ligesom ikke, der er ikke plads til flere butikker i Danmark. Så uden for Danmark, der skal vi finde ud af, hvad er opskriften. Lige nu tester vi wholesale, fordi ideen er, at vi har jo lært rigtig meget i Norge, men det der med at bygge egen butik i Norge eller et eksternt marked, det er stadig fedt, men måske det ikke er det første, man gør. Måske man starter med at finde andre mennesker, der taler om det samme produkt, som jo kunne være wholesaler, og så derefter åbner sin egen butik, for ligesom at hjælpe den der udvikling. Ikke? Det kunne også være, at man lavede joint venture med en lokal partner. Der er sådan forskellige muligheder, vi kigger på. Men den første er det her wholesale, så nu skal vi på messe for første gang i morgen, og se, om vi kan finde agenter, som vil være med til at sælge brandet ind i nye markeder, hvilket er ret spændende, fordi det er jo så heller ikke virkelig den rigtige timing til det, men man skal jo starte et sted. Så Norge har ikke taget helt livet af jer? Nej, absolut ikke. Altså ind i skoven, ikke? Og ind i det der telt, og så går det fint. Tak for at dele så åbent og ærligt ud, Frederikke. Selv tak. Og også tak til dig, Sofie, for at bidrage med dine perspektiver. Selv tak. Og sidst, men ikke mindst, så tak til vores nye partner, The Union, som altså har stillet de her lækre faciliteter til rådighed. Har det været en god, behagelig oplevelse at være med i? Godt mødelokale. Ja, for pokker har virkelig fint. Jeg synes i hvert fald også, det har været en helt vildt fedt at høre jeres vilde fortællinger, og så i de her inspirerende omgivelser. Overvej, at du at flytte din virksomhed til mere fleksible lejevilkår og forkæle dine medarbejdere med attraktive faciliteter. Kan du se meget mere på The Union om deres lokationer. Jeg glæder mig i hvert fald til at optage her igen snart. Mit navn det er Nikolaj Sabro, og episoden her er tilrettelagt af mig selv og produceret med hjælp fra Coho. Hvis du har nyt samtalen og ønsker flere i fremtiden, så er det en kæmpe stor hjælp for mig, at du følger med på min kanal og på din foretrukne podcastplatform og på vores sociale medier. For nu så skal du have tak for at lytte med. Vi høres ved i næste afsnit.